om et tankeeksperiment, Einstein udfordrede Niels Bohr med i 1935. Hvis en person så som en mus ser på universet, vil det ændre universets tilstand. Når Albert Einstein og Niels Bohr mødtes, diskuterede de altid lidenskabeligt et spørgsmål. Kan man måle på en atompartikel uden at forstyrre den? Det mente Einstein godt, man kunne. På Solvay-kongressen i 1930 ville han vise Bohr, hvordan det var muligt. Med dette apparat ville Einstein med et ur måle tidspunktet for, hvornår en eneste lyspartikel forlader den lille åbning på kassens side, og samtidig bestemme dens vægt. Fysikeren Leon Rosenfeldt overværede mødet. Det var et chok for Bohr at blive stillet over for dette problem, han ikke kunne finde løsningen på med det samme. Gennem hele aftenen var Bohr ekstremt ulykkelig og gik rundt til den ene efter den anden og forsøgte at overbevise dem om, at det ikke kunne være sandt. Jeg skal aldrig glemme synet af de to modstandere, da de sammen forlod kongressen. Einstein som en høj, majestætisk figur. Bohr travende efter ham, frugtesløst plæderende for, at hvis Einsteins tankeeksperiment ville virke, ville det betyde fysikkens endeligt. Dagen efter kunne dog en triumferende Niels Bohr møde op. Einstein havde nemlig glemt at tage højde for, hvad hans relativitetsteori sagde. At ure påvirkes af tyngdekraften. Men Einstein var ikke tilfreds. Han kunne ikke acceptere, når Bohr sagde, at det ikke var muligt at måle på en atompartikel uden at forstyrre den. For ham betød det, at vi aldrig skal nå et fuldstændigt billede af den fysiske virkelighed. Einstein admired Bohr, and Bohr admired Einstein. And you'll recall that Einstein felt that reality exists in effect out there, something independent of us. And the position of Bohr was rather this, that reality is only a word, and we have to learn what the right way is to use that word. I 1935 udfordrede Einstein på ny Niels Bohr med et eksperiment. Det blev den sidste runde af de to fysikeres diskussion, som de aldrig fik afklaret. Det var dette eksperiment, som den franske fysiker Alain Aspect i 1982 gennemførte i Paris. Det skulle vise de mest paradoksale perspektiver af Niels Bohrs atomfysik. Selv over store afstande er atompartikler forbundet med hinanden. Med sin relativitetsteori havde Einstein i 1905 rystet vante begreber som tid og rum. For en iagttager vil det forekomme, at tiden går langsommere for en genstand, der bevæger sig nær lysets 300.000 km per sekund. Bohr havde i 1913 givet en dristig forklaring på forholdet mellem lys og stof. Atomet, den mindste byggesten af alt stof, udsender og optager energi under såkaldte kvantespring. Kvantespringet var en overgang mellem to tilstande, som det lå helt uden for fysikkens mulighed at beskrive.
Det var udviklingen af den moderne atomfysik, kvantemekanikken, i 1920'erne, som skulle skille de to fysikere. Niels Bohrs Institut i København blev et af de mest indflydelsesrige steder. Sammen med Bohr arbejdede her fysikere fra hele verden. De blev stillet over for forhold i atomverdenen, som var ganske uforenelige med alle vante forestillinger. Lyset var altid blevet beskrevet som bølger. Men Einstein havde i 1905 påvist, at det også havde partikelnatur. Disse lyspartikler kaldte man for lyskvanter eller fotoner. Det samme galt for atomet, hvis dele først var blevet opfattet som faste materielle partikler. Men i andre forsøg viste det sig, at de lige så godt kunne opfattes som bølger. Hvordan skulle man forstå lys og stof med to så modstridende beskrivelser? Det skulle blive Niels Bohr, som i 1927 sammenfattede fysikernes erfaringer til en forklaring af disse problemer. For at kunne iagttage atomare partikler er man nødsaget til at benytte måleapparatur. Og det må have sine konsekvenser. For under iagttagelsen vil atompartiklen uundgåeligt forstyrres. Hvad man i virkeligheden så ser, kaldte Bohr et fænomen, der er en vekselvirkning mellem måleapparatur og atompartikel. Når man i et forsøg havde vist atomets dele som faste materielle partikler, og i et andet som bølger, var det vekselvirkninger med forskelligt måleapparatur. Niels Bohr kaldte dette vilkår for vores erkendelse for komplementaritet. Selvom partikel og bølge ikke kan forenes til et samlet billede, må vi dog acceptere dem som lige nødvendige for den bedst mulige beskrivelse. Atomet, som det er, frit og isoleret, ligger det derfor helt uden for vores mulighed at erkende. Bohr was not a professional philosopher, but he was an extremely intelligent man, and he must have thought through some of the issues that professional philosophers had thought through very deeply. And certainly one of the issues that he had thought through considerably, with some help, I think, from reading, was the Kantian issue of the status of a thing in itself. The thing as it really is, quite apart from any human perception of it. Bohr, like Kant, was very suspicious that one can say anything significant, intelligent, controllable about the thing in itself. He once said that physics or science in general is not about nature, it's about nature exposed to our observation. And that is very Kantian. Albert Einstein måtte her sige fra. Det kunne være nødvendigt midlertidigt at beskrive atomet med de modstridende betegnelser som partikel og bølge. Men en fuldstændig forståelse af atomverdenen måtte være mulig. Han blev altid mindet om den harmoni, der viser sig i alt det skabte. Til det sidste arbejdede han på at beskrive universet i en forenet teori. Han sammenlignede det engang med at løse en velkonstrueret kryds og tværs. Man kan foreslå et hvilket som helst ord som løsning. Men der er kun ét ord, som virkelig løser gåden på alle leder. Det er et spørgsmål om tro, hvorvidt naturen, således som den er tilgængelig for vores 5 sanser, har karakter af en sådan velformuleret kryds og tværs. De sejre, videnskaben har høstet indtil nu, giver faktisk en vis opmuntring i denne retning. Einstein brød sig ikke om, når Bohr sagde, at fysikkens viden om virkeligheden var fænomener, der er vekselvirkninger med måleapparaturet. Einstein ville forstå den fysiske virkelighed, som den eksisterer uafhængigt af iagttagelsen. Han udtrykte det ved at fortælle Bohr, at Gud spiller ikke med terninger. Bohr svarede, at Einstein skulle holde op med at fortælle Gud, hvad han måtte gøre. In Einstein's talk that he gave before my relativity seminar, the last talk that he ever gave in his life, in it, he spoke about relativity and what it meant to him, how he had come to it.
But then he went on to speak of the quantum physics. And there he spoke of his discomfort with the idea that the choice by the observing equipment has anything to do with the matter. He put it this way, as he paced up and down before the black table. If a person, such as a mouse, looks at the universe, does that change the state of the universe? His vivid way to make it seem preposterous. I 1935 kom Einstein med et sidste udspil i de to fysikeres diskussion. Først mange år senere blev det afklaret af den franske fysiker Alain Aspect. Det var en artikel i Physical Review i 1935, skrevet sammen med to andre fysikere, Podolsky og Rosen. Einstein stillede spørgsmålet: Er kvantemekanikkens beskrivelse af virkeligheden fuldstændig? Med et spidsfindigt tankeeksperiment ville Einstein vise, at det var muligt at erkende en del af den fysiske virkelighed, uden at den forstyrredes af måleapparaturet. Tankeeksperimentet lod to partikler med fælles egenskaber udgå fra samme kilde. Så kunne man ved at måle på den ene partikel skaffe sig viden om egenskaber hos den anden partikel, uden på nogen måde at forstyrre denne. Men tankeeksperimentets egentlige mål var at vise, at Bohrs atomfysik måtte indebære nogle absurde forhold. I det samme eksempel ville konsekvensen af kvantemekanik være, at en måling på den ene partikel skabte en indflydelse på den anden partikel. Ja, først da fastlagdes de to partiklers egenskaber overhovedet. Den anden partikel kunne principielt have fjernet sig over enorme afstande i tid og rum. Bohrs atomfysik indebar dermed et paradoks. Det stred helt imod Einsteins verdensbillede. Ingen begivenhed kunne virke samtidig et andet sted i rummet. For Einstein var universets dele kun forbundet med hinanden gennem virkninger eller signaler, som ikke kunne udbredes hurtigere end lysets hastighed, og hvis oprindelse altid kunne føres tilbage til en årsag hos en enkelt del. Einstein sagde, at alle begivenheder havde en lokal årsag. Local causality is the idea that what we do here in this region of space has no immediate effects in a distant region of space. In fact, it has no effects until a lapse of time which is limited by the velocity of light. Now, this was an important principle in Einstein's relativity. It was one to which he was strongly attached, and it is one which is not present in quantum mechanics, because quantum mechanics doesn't give you this analysis of the world into different space-time regions. The whole thing is treated as a unified thing, and Bohr insisted very strongly on the indivisible nature of quantum phenomena. If two particles had interacted and separated, they were still one system, and it was wrong from Bohr's point of view to try to think of how to divide it up into something happening in this space-time region and something happening in that space-time region. På Blegdamsvej i København kom Einsteins artikel som en stor overraskelse for Bohr. Fysikeren Leon Rosenfeldt arbejdede sammen med Bohr. Næppe havde Bohr